så er der simpelthen morgenmad her, en lille iskaffe og mine vitaminer. Og nu skal vi simpelthen lige have pauset det her. Jeg går lige og hører masser af holdet imens, har ryddet op og alt muligt ordnet opvasker og sådan noget. Så nu vil jeg simpelthen sætte mig her, se et eller andet på YouTube og spise min morgenmad. Nå, men det tror jeg kommer til at passe okay så. Nå, men så vil jeg skynde mig at komme i bad. Men så tager jeg afsted her med en time. Jo, jeg kommer og henter dig på banken. Okay, tak skal du have. Vi ses! Okay, vi ses! Jeg har simpelthen lige talt FaceTime med Amanda her i, hvor lang tid skal jeg lige se. Vi taler sammen i rigtig lang tid normalt. Hold da op. Okay, vi har lige talt sammen i en time og 23 minutter. I mellemtiden så har jeg simpelthen fået gjort mig klar. Jeg har taget tøj på, jeg har glattet mit hår i dag, og jeg har lavet hudpleje. Og så har jeg fået makeup på. Så nu er jeg simpelthen bare klar til dagen. Og som I lige hørte, jeg sagde, så skal jeg simpelthen afsted her om en time. Det der nemlig skal ske i dag, det er, at jeg nu spontant har planlagt lige at tage i Karma. Det er også ved at være lidt længe siden, jeg har været der. Så der tager jeg lige ned og mødes med Amanda. Og det er sådan set, fordi jeg skal spise frokost med Simon inde i byen i dag. Så jeg havde faktisk planer om, at jeg vil tage toget ind til byen. Det er 100 år siden, jeg har gjort det sidst. Fordi så mødes Simon og jeg nemlig derinde, og så kan vi hente Alma sammen. Så vi ikke kører i to biler derind og betaler parkering for to, fordi det er godt nok blevet dyrt med parkering. Hold da op. Så for ligesom at undgå det og for at kunne køre hjem sammen, så tager jeg faktisk toget derind. Jeg tænkte nemlig, at jeg kunne få en lille gåtur ud af det hen til toget, og så derind, det tager ikke særlig lang tid. Så det er faktisk planen. Nu vil jeg lige bruge det næste time på noget fornuftigt. Så skal jeg med toget i Karma, og så mødes med Simon. Nu har jeg fået virkelig ekstremt travlt, fordi toget går tidligere, end jeg troede. Sådan 10 minutter et kvarter tidligere, så nu skal jeg virkelig afsted. Ej. Stress. Very stressful. Hvad jakke tager jeg på? Jeg skal have en taske. Det er super ærgerligt for mig, det her. Nu løber vi. Nu løber vi bare afsted. Glem at slukke lyset. Hvorfor kan jeg ikke løse? Ej, sådan der. Så går vi sgu. Det her, det bliver virkelig stress. Jeg skal nå at indhente et minut på gåben. Men jeg går også lidt hurtigt, så det kan jeg godt. Selvom det var meningen, det skulle være sådan en hyggelig gåtur derhen. Også fordi, at nu er jeg jo gravid, og jeg tror, jeg lige kommer til at kunne mærke det her lidt i min lænd, hvis det er. Heldigvis skal jeg ind i toget og sidde og slappe af. Nu sætter jeg simpelthen bare tempoet op, får pulsen lidt op. Det kan jo også noget. Der er lige nogen, der er ved at lave tag herover. Og så vil jeg bare skynde mig og nå det tog. Det ved jeg, at jeg kan. Okay, god tid, venner. Klokken den er 28. Toget går her klokken 31, kommer det og kører klokken 32, og jeg er altså hårdere nu. Så alt godt. Jeg nåede det. Jeg nåede det i hvert fald, og nu kan jeg skrue lidt ned på min fart. Så håber jeg seriøst bare ikke, det er forsinket. Det skulle lige være typisk, selvom jeg føler, at man ville kunne se det inde på rejseplanen, hvis det var. Ej, det tror jeg ikke, det er. Nå, men perfekt. Jeg har simpelthen lige købt mig en kaffe, fordi nu var jeg jo lige lidt tidligere på den, end jeg troede. Den er bare god, den her. Tada! Jeg blev også nødt til at bestille en lille croissant. Nu er det alligevel længe siden, jeg spiste morgenmad. Og jeg kan godt mærke, at jeg begynder at blive lidt sulten. Og der går stadig lidt før, jeg skal spise frokost. Amanda, hun faktisk kommer og hente mig her på banegården. Men jeg tænker lidt, at jeg vil sådan begynde at gå mod Karma. For også lige at få lidt skridt i benene, så kan det gå lidt langsommere den her gang. Men Amanda, hun vil meget gerne hente mig. Så nu begynder jeg bare at gå stille og roligt, tænker jeg. Og så kan jeg lige drikke den her og spise min croissant på vejen. Hej. Undskyld, hvad er det der? Det er Nå, venner. Jeg blev simpelthen lige samlet op af Amanda her det sidste stykke af vejen. Yes. Det var rigtig rart. Og nu vil vi hoppe ind i Karma. Vi er lige ankommet hernede. Det er en tur på hvad? 3 minutter, du har kørt mig. Jeg nåede det næsten selv. Hov, du har taget den der. Vil du smage den? Vil du lave en taste-test på den? Jeg kan virkelig ikke lide kaffe. Det er lidt suttet og sur. Hvorfor drikker I det her? Du skulle have noget mere karamel, tror jeg. Ej. Ja. Hej. Hej. Vi er simpelthen landet hernede i Karma, og nu skal jeg lige kigge lidt rundt. Der er flotte glimmerbukser her. Jeg håber, jeg finder noget i dag. Det kan jeg lige mærke, at det gad jeg virkelig godt. Shoppe lidt lækkert genbrug til nogle gode priser. Vi har bare fundet lidt. Hey. Det er godt, det her. Louise har fundet, og jeg er gået ved siden af. Hej, det glæder jeg mig til. Og jeg kan sikkert ikke passe halvdelen af det, fordi vi skal lige huske, at jeg har en voksende mave lige her. Og jeg har fundet lidt for meget størrelse small, føler jeg. Tusind tak. Det her, det er altså min bunke med alt muligt forskelligt, som jeg lige hurtigt vil prøve at hoppe i. Og Amanda, hun gemmer sig lige anden i det andet prøverum. Hallo-si. Sejt. Ej, det ser vildt sejt. Jeg hoppede i denne her. Jeg tror ikke lige sådan, det går, når jeg er gravid, fordi det ser sådan her ud. Det strider i hvert fald
virkelig meget. Det er måske ikke lige sagen, men jeg tror til efter. Den er i hvert fald ammevenlig, kan man sige. Og så synes jeg, at den er ret fin med grønne hjerter, som også god til sommer. Føder jo nok forhåbentlig en gang i maj måned, i midten af maj, så skal man jo stadigvæk have noget til efter. Ej, den tror jeg er fin, den her. Til 75 kroner, tror jeg faktisk, den kostede. Det her, det er simpelthen bunken. Michaela, hun bipper tingene ind. Se lige, hvad vi har stående her. De her to fine, fine nogen. Se lige en god pose, jeg får med mig her. Tak, Michaela. Det er nogle gode ting. Men skal vi lige snakke om, hvor billigt det har været? Ja. Hvad er det, jeg har givet for den her pose i alt? 606,5 for mange stykker. For 7 stykker. 7 stykker tøj. Er det sådan noget 100 kroner stykket-agtigt? Under 100 kroner. Det er altså et kub, vil jeg bare sige. Hej venner, nu sidder Simon og jeg altså lige her i bilen, fordi Simon han er kommet herned i Karma for at hente mig. Nu skal vi nemlig ind og spise frokost, så lige finde ud af, hvor vi skal hen. Og så kan jeg måske lige senere vise jer de ting, jeg faktisk lige fik købt med hjem fra Karma. Fordi det var altså nogle ret fine ting. Og gravid-ammevenlige. Det viser altså lige, når vi kommer hjem. Men nu står den på frokost. Simon og jeg har besluttet, at vi skal på Ides. Og jeg tror aldrig, vi har spist frokost der. Vi har været den en gang før at spise brunch til en fødselsdag. Yes. Så nu går vi simpelthen derover og ser, hvad de har på menukortet. Nu skal vi se, hvad de har herinde. Jeg har faktisk absolut ingen idé. Er der smørbrød? Ej, og pasta. Pasta med trøffel og svampe. Lad os se, hvad de kan byde på. Salat og... Skal du have nachos? Det tror jeg. Nok til to, står der. Rigeligt til en. Men jeg har virkelig lyst til det. Nej, det kunne også være lidt lækkert. Det skal du bare sige, skat. Nachos og... Ellers så kunne man jo dele. Så går vi så herude. De blev simpelthen lige sendt væk, fordi at deres kølenåde ikke virkede, så de kunne ikke lave vores mad. Virkelig ærgerligt, var. Det er sådan lidt random. Så nu må vi simpelthen finde et andet sted, fordi vi kom jo sjovt nok for at få lidt frokost, og det kan de så åbenbart ikke tilbyde. Så nu finder vi simpelthen et nyt sted at gå hen. Vi har simpelthen sat os ind på Froggies, og nu efter længere tids venten har vi endelig fået vores mad. Vi er godt nok også sulten nu at være klokken overhovedet blevet. Ja, den er blevet ret mange. Ej, den er blevet 14. Vi har været herinde i en time eller sådan. Nå, nu skal vi se, hvad jeg har bestilt. Jeg har simpelthen bestilt mig et stykke smørbrød med hønsesalat, mega lækkert, og så har jeg også bestilt en med laks. Det ser altså godt nok lækkert ud det her, og Simon har fået sig en lille mini omgang nachos. Nu er vi i hvert fald mega sultne, så vi vil altså spise det her. Så er vi simpelthen lige landet herinde i Føtex, fordi vi skal handle ind til en aftensmad. Vi skal have hjemmelavet burger, og så skal vi også handle ind til noget frugtsalat, og der mangler vi faktisk bare vinbrød, fløde og noget chokolade. Så det skal vi lige finde. Se lige, hvor lækre og gode de her jordbær ser ud. Skal jeg lige finde en god bakke? Ser de her gode? Ja. Mums. Dem skal vi have. Så har vi da lige handlet. Jeg holder skuresvampene. Tak. Skal jeg stadigvæk holde skuresvampene? Okay. Vi er simpelthen tilbage i bilen efter at have handlet, og nu er vi på vej efter Alma. Vi skal lige hente en pakke først, fordi Alma hun har aldrig travlt med at komme med hjem. Hun gider faktisk ikke med hjem fra vuggestuen. Så nu får hun bare lige lov til at være der, mens vi henter en pakke, så hun heller ikke behøver med hen til pakkehentning osv. Og så kører vi altså direkte over og henter hende bagefter, og så skal vi hjem og holde weekend. Det glæder jeg mig godt nok til. Bare hjem og slappe af. Vi skal også lige rydde lidt op, tror jeg. Så det er simpelthen vores plan, og så skal vi jo selvfølgelig have vores lækre hjemmelavede burger til aftensmad og frugtsalat, mens vi skal se X-Factor. Der kommer en bil derovre fra højre nu. For du kommenterer meget på køen. Det er faktisk rigtigt at tage den nu. Hvor mange gange har jeg kørt galt? Du er ikke kørt galt, jo. Nej, jeg holder jo øje. Jeg holder også øje. Simon har simpelthen lige været inde efter en pakke til mig. Og den viser også lige, når jeg kommer hjem, fordi det her det er noget ret sådan spændende for mig i hvert fald. Det er noget til min gravide mave. Så meget kan jeg sige, og så skal jeg nok unboxe og åbne for jer, når vi kommer hjem. Så er det min lille snackfad. Skal du også sidde i sofaen? Gad du med hjem fra vuggestuen i dag? Nej, det er ikke helt rigtigt, skat. Vil du gerne med mor og far hjem, da vi hentede dig? Ja. Okay. Her. Skal du sidde med den? Ja. Lækkert, skatte. Nu er det også til mor og far, ikke? Mor og far. Mor smager lige noget jordbær. Skal vi se, om det er lækkert? Jeg har lige sat mig herind i walk-in'et, fordi jeg tænker, jeg vil unboxe pakken her for jer. Det er en PR-gave, jeg har fået, så jeg skal lige sige reklamegave. Og den er altså fra intet mindre end Mamalicious. Så det her, det er totalt graviditetstøj. Det her, det har jeg godt nok glædet mig til. Så jeg har sådan sendt en ønskeliste til dem med nogle forskellige bukser, fordi det er virkelig det, jeg mangler. Og det, jeg føler, der er sådan er vigtigst, hvis man sådan skal købe noget graviditetstøj, hvilket jeg personligt selv føler er en god idé. Jeg ved godt, at man ikke er gravid i så lang tid ad gangen, men det er
altså bare rart at have nogle bukser, som man faktisk kan passe. Så et par bukser, et par leggings måske. Det er altså guld værd, og så sådan de fleste trøjer og sådan noget, de kan strække sig ned over maven, eller man kan købe nogle normale trøjer i måske en lidt større størrelse. Men jeg kan se, der ligger lidt forskelligt hernede, og jeg er så spændt på, hvordan det her sidder. Jamen, jeg er ekstremt spændt på det her. Jeg har valgt nogle med sådan straight fit. Jeg skal jo prøve det her på, for at se, hvordan det er. Men jeg håber, at det kan noget sejt for mig. Så har vi simpelthen jeansene her med det gode stykke her til maven. Det er jo simpelthen det, der gør det til en graviditetsbukse. Jeg skal nok lige prøve det hele hjem lidt. Så kan jeg se, at jeg også har sendt en skjorte med. Er det en, jeg selv har sådan skrevet på? Det kan jeg faktisk ikke engang huske, hvad jeg har valgt. Jeg føler også bare, at den her er god til at amme i, for eksempel. Sådan til efterfølgende. Ej, jeg tror selv, at jeg sendte et link til den her. Så kan man sådan ligesom spænde den ind her i siderne. Også meget cute, alt efter hvor stor maven måske er. Sødt, sødt, sødt. Og det næste, vi har liggende hernede, det er også en rigtig god ting. Det her, det er nemlig strømpebukser, hvor der også er plads til maven. Og det er også bare virkelig vigtigt. Nu kan jeg selv godt lide at gå i kjoler. Så der er simpelthen lige et sæt her med en sort og sådan en nude farve. Og så sidder de altså bare sådan fint op på maven. Og jeg tror faktisk, at den her model, den har ikke den der streg sådan i midten. Fordi det kan man bare godt se på stramme kjoler. Så sidder de i stedet for sådan udsiden. Så de bliver også gode at have. Det sidste, vi har hernede, det er et par andre sådan bløde bukser. Ej, det er også bare altid godt. Sorte bløde bukser. Og igen med sådan et ekstra stykke her op til maven. Okay, jeg prøver lige de der jeans og ser, hvordan de sidder. Så kom jeg simpelthen lige i jeansene, og de ser altså sådan her ud. Håber lige, I kan se bort fra støvsugeren og vores rod. Men de sidder altså ret fint, synes jeg. Jeg har dem her i en størrelse 29, længde 34. Og jeg kan godt lide, når min bukser lige er sådan lidt lange, så tror jeg, de ser i hvert fald sådan lidt mere cool ud til et par sneakers eller støvler. Så meget nice. Men ikke, at jeg nok skal få stylet dem her fint. Og så ser det jo sådan her ud herop ved min lille mause, som jo efterhånden ikke er så lille mere. Og så vil jeg også lige vise, hvad jeg har købt i Karma, men det skal jeg simpelthen lige ud og finde og hente herind først. Så fandt jeg simpelthen lige posen ud i bilen, og nu skal I først se, hvad jeg har købt. Først og fremmest så har jeg simpelthen fundet den her sådan ret fin top med rullekrav og så ingen ærmer, men det føler jeg simpelthen kan noget. Og den er fra Zara normalt, men jeg har jo købt alt det her i Karma, som er genbrugstøj, så jeg har altså givet 49 kroner for den her. Så har jeg købt en lang vest. Jeg har købt lidt forskellige veste. Den her, den kostede 100 kroner og er fra Magasin. Jeg kan så ikke lige lukke den vel, fordi maven er der, men det kan jeg måske på et senere tidspunkt. Og ellers så er det bare rart at sådan, når man har en stram kjole på for eksempel, og lige kunne smide sådan en vest her ud over. Det kan jeg i hvert fald tydeligt huske fra sidste graviditet, sådan i slutningen agtigt, så er det bare rart lige at sådan have lidt ekstra på. Og så kan det også bare se ret sejt ud. Så en sort lang en har jeg fundet. Så fandt jeg også den her, som er sådan en beige, sådan høragtig. Den her, den er sådan lidt kortere i det. Ser altså sådan her ud. Og den kostede 70 kroner. Den er fra Naked. Meget sej, synes jeg. Og få stylet det og se, om det kan noget. Så var der den her, som jeg tror, jeg filmede til jer. Meget sej, men den her, den kommer først til at blive til efter fødslen. Den er i hvert fald dejlig ammevenlig, og så har den de her flotte grønne hjerter. Jeg synes, den var ret fin, og sådan også til sommer, sådan en fin sommersag. Og jeg tror, jeg er nødt til at sige, den kostede 75 kroner, men den kostede altså 150 kroner, så det var sådan lidt dyrere item. Men jeg synes, den er mega sød, så den kunne jeg simpelthen ikke lade hænge. Endnu en vest, jeg har købt, det er altså den her. Den synes jeg også er ret fin i det, og så også med de her knapper. Det er i hvert fald en virkelig fin detalje, og så er der sådan lidt glimmer i en af trådene her. Og den her, det koster også 150 kroner, og er fra mærket Liberté. Det sidste, der ligger hernede, det er en kjole. Og nu skal I bare se. Jeg er så bange for, at jeg kommer til at ligne en candyfloss i den her, men jeg synes også, den kan noget. Om ikke så, når jeg har født, så det ligesom er til sommer. Jeg følte bare, at den var virkelig dejlig luftig. Jeg kan lige prøve at rejse mig op, så kan I måske sådan bedre se, hvordan den ser ud med de her puffærmer. Og så går den altså bare sådan lige ned og er ret lang. Og så især den en lyserød farve. Den er fra H&M, og den kostede kun 75 kroner, så det var seriøst billigt. Og så er den i størrelse small, hvilket også bare er perfekt og gør, at man så heller ikke sådan ser større ud end det. Jeg frygter lidt, at med sådan en højgravid mave, så kommer man til at se sådan rigtig dejlig rund ud, når kjolen ligesom ikke sidder til eller noget. Men det tager vi bare, som det kommer. En rigtig vaskeægte candyfloss kjole, det her. Jeg synes, den er ret fin. Og så tror jeg sagtens, at jeg sådan lige kan hive ærmet ned og amme i den, hvis det er. Så det var simpelthen mine køb fra Karma i dag. Hvor skal vi hen, skat? Mamma. Skal mor sidde der? Ja. Okay. Skulle du sidde derovre? Det var da hyggeligt. Skal vi læse en bog? Nej, mor. Det er knappen. Skal vi læse en bog sammen? Nej, mor. Skal du lave mad? Hvad er det for noget? Vand. Mormor får sutti. Vand. Det er mælk. Hvad er det her? Pære. Ja. Hvad er det her? Pizza. En pølse. Hvad er det her? Ask.
Nej, det er æg. Ja, æg. Prøv at se, hvad er det her? Ja, det var ost. Hvad er det her? Pære. Nej, det her er en pære. Ja. Hvad er det her? Æble. Ja, det er æble. Hvad er det her? Majs. Ja, det er majs. Putter du lige honning på maden? Ej, hvor lækkert. Hvad er det? Pizza. Ja, det er pizza. Oh. Jeg sidder herovre i sofaen med dynen, og her har jeg siddet den sidste halve times tid, tror jeg. Alma, hun er blevet puttet, og så besluttede Simon og jeg simpelthen, at vi ville vente med at spise vores burger her, til hun var kommet i seng. Hun har selvfølgelig spist noget andet aftensmad, noget som hun hellere ville spise. Så nu ligger hun også over, og så mens jeg har siddet her, så har Simon simpelthen været over og gør det her klar. Hvor lækkert ser det her ikke lige ud på en skala fra 1 til 10. En mega lækker burger med alt muligt lækkert. Er det tomaterne, det der? Og avocadocreme og bøf og ost. Og ej, det ser så godt ud. Så det her, det skal vi simpelthen spise nu. Og så er planen, at vi skal se X-Factor. Det er jo fredag i dag. Det er sidste audition i dag. Spændende, spændende. Klokken den er blevet 21, og jeg er lige hoppet her på badeværelset, fordi jeg fjerner min makeup. Simon han er simpelthen smuttet til fodbold med sine venner. Alma hun sover stadig, og nu skal jeg simpelthen bare lave noget for mig selv. Så jeg vil simpelthen lige starte med at fjerne min makeup og tage mine smykker af og hoppe i noget nattøj. Og så ved jeg ikke helt, om jeg skal sætte mig med min computer, se noget på fjernsynet, eller læse en bog eller et eller andet. Så det kan jeg lige tænke over nu her, mens jeg fjerner min makeup, tænker jeg.